Og velkommen til endnu en flytteblok her på min kanal. I dag er det flytteblok hashtag 4. Og i dag skal jeg simpelthen flytte. I dag skal jeg simpelthen flytte, ja. Så her lige om lidt skal jeg ud i bilen, og så skal vi lige hente min gamerstol, som det står hjemme med min far. Og så hente min gamerstol og sådan, og sådan noget. Og så skal vi køre til Løgstør, og så når, og så skal vi lige til noget åbningsmøde og sådan, hvor vi, man får nøglen og hilser på de andre og sådan noget der. Og så når jeg far og mor de skal hjem, så skal jeg blive deroppe. Så det, så i dag flytter jeg sådan rigtigt. Så jeg vil bare sige velkommen til, så vi ses ud i bilen. Og så vil jeg også lige sige en ting. Farvelværelse, det har været hyggeligt, men nu skal jeg ikke rigtig bo på værelset mere. Så vi ses bare ude i bilen. Så er vi kommet ud i bilen, og vi skal lige hen til min far for at hente min gamerstoler. Og så fik jeg at vide i går, at han havde købt en lampe og sådan en kommode, eller hvad hedder det? Et sengebord. Sengebord til, som jeg kan have ved siden af sengen, hvor lampen den kan stå op på. Som jeg har lidt mere lys, fordi at inde på det værelse, jeg skal, der er der kun sådan nogle lysstofrør. Er det ikke det? Nej, det er faktisk nogle spotlys. Ja, spotlys. Der er faktisk kun spotlys derinde, og det giver faktisk overhovedet ikke så meget lys. Så det, og det skal jeg jo ligesom bruge, når jeg skal filme dernede fra og sådan noget. For ellers så bliver det jo mørkt og ikke særlig godt. Så ja. Men ellers så har jeg jo også den der lampe, jeg fik i julegave. Og jeg skal måske have en til de lamper, så jeg kan, som jeg kan få bedre lys og sådan noget. Så nu skal vi ned til far efter min gamerstol og de der ting der. Så har vi fået hentet min gamerstol og mit sengebord og lampen. Og her kan I se, der er der proppet, og så er der proppet her. Min gamerstol den er der, og kommoden er der. Og så kører sgu der rollator. Og sådan, så det er godt proppet. Men nu skal vi til Glimfjordskolen i Løgstør, så vi ses dernede. Vi er ankommet til Limfjordskolen, og jeg har fået sat min næsten af mine ting op. Det gjorde vi jo her for en uge siden, eller sådan. Der satte jeg min computer og tastatur og sådan noget, og så skal jeg bare lige have sat en skrivebordslampe og min computer til. Den er lige derhenne, og min GTA-plakat og Olsen-banden. Så ja, det jeg skal have, når mine forældre de er gået. Nu skal vi ned i Pyramiden, er det ikke det? Jo. Jo, Pyramiden, og så skal vi have noget kaffe og sådan noget. Og så er nok lige noget, hvor noget lige eller andet, og så... Ja, men det er i hvert fald det, vi skal nu. Så har vi været til møde i Pyramiden, eller sådan et møde, hvor vi fik fortalt noget og sådan noget. Og så fik vi vores nøgler. Der står Limfjord, www.limfjordskolen.dk. Så det er fedt. Så nu er jeg sådan set flyttet hjemmefra, fordi mine forældre de har kørt, der fik jeg en sms. Og her er mit gamerstativ, eller mit gamerhjørne og sådan noget. Jeg skal lige have sat min computer til. Den er ikke blevet sat til endnu. Men ellers så skal jeg lige have min computer til og sådan noget, og så skal jeg lige have nogle pædagoger til at hjælpe mig på internettet og sådan lidt hvert. Og så ja, det er det, jeg skal nu. Har jeg fået koblet min computer til min computerskærm, kan I se her. Og min mikrofon og tastatur og mus og musemåtte og sådan noget. Det tog lige lidt tid, men det er endelig for at gøre, så nu er alt faktisk blevet sluttet til. Kamera, skærm, musemåtte, tastatur, mus, mikrofon og computer. Og den er også sluttet til strøm. Så hvis jeg lige tager min gamerstol væk her, så kan jeg lige få et ordentligt review af det her. Sådan ser det simpelthen ud. Så ja, det er faktisk rigtig dejligt og mærkeligt, fordi det er ikke så lang tid siden, mine forældre de er
gået ud og sådan, men jeg føler mig allerede hjemme, så det er jo bare dejligt nok. Nu skal jeg bare lige have koblet min computer og min iPad og iPhone på internettet, så er jeg kørende. Det er lidt tid senere, og vi har fået spist aftensmad, vi har fået pasta og kødsovs, min yndlingsret. I hvert fald når min far laver det og sådan noget. Og nu sidder jeg lige her ved computeren igen, for jeg er ikke blevet koblet på internettet endnu, fordi at da jeg skulle til at spørge om det, så der fik jeg at vide, så var der aftensmad. Så det, nu er jeg lige ved at tænde min computer op, og så skal jeg spørge nogen om, de vil hjælpe mig med at koble min computer, min iPad og min telefon på internettet. Så ja, det jeg skal nu, og så har jeg lige gjort noget sådan, nu når jeg bor her det meste af tiden, så fordi dengang jeg skulle boede hjemme med mor og far, så hver fredag, så skulle jeg, eller hver gang jeg var færdig med at lave en video, så skulle jeg pakke alt sammen ned. Kamerastativ, mikrofon, kamera og lys, alt muligt. Det var rigtig træt, så sætte det hele op, når jeg skulle lave en video og spørge, så skulle jeg pille det ned. Nu kan jeg jo bare lade mit kamerastativ stå frem med mit lys. Det står op ad væggen, hvor der er nogle billeder af Michael Bakker og sådan noget. Og så hernede for enden af sengen, der står mit Sirui kamerastativ, som jeg skal bruge til mit Sony A6000. Så det bliver meget nemmere at finde det frem og sådan noget, end det var før. Så men nu skal jeg lige starte min computer op, og så lige have fat i en boksen. Så er jeg blevet koblet på internet på min telefon og computer og iPad. Og det, der skulle faktisk ikke skrive nogen kode. Den koblede umiddelbart på lige med sammen. Og det var nok noget at gøre med for en måneds tid siden. Der var jeg her for at have brobygning. Altså brobygning. Det har jeg lavet en vlog om, så den linker jeg lige heroppe i beskrivelsen. Eller heroppe i kortet et eller andet sted. Så ja, det er nok, det er helt sikkert derfor, at jeg røg på lige med det samme. Så ja, nu er klokken ved at være 19.31, så jeg ved ikke helt. Så ja, nu skal jeg lige prøve at se og prøve at redigere vloggen lidt, tror jeg. Så det er det, jeg skal nu. Det her, nu vil jeg til at slutte vloggen af, tænker jeg, fordi det har været en lidt mærkelig og speciel dag på samme tid. Jeg kom der ved 2-tiden. Det gjorde vi alle de nye og sådan noget med vores forældre. Og så skulle jeg have sådan noget, hvor vi fik at vide, hvad der ville ske i løbet af den her uge og sådan noget. Og ja, og det har bare været lidt. Så jeg ved ikke helt, hvor meget jeg filmer og sådan noget. Men jeg så da, at det bliver i hvert fald over 7-8 minutter lang. Men jeg ved ikke, hvor spændende den har været. Men det har nu været meget hyggeligt, lidt mærkeligt at skulle flytte fuldstændig og sådan noget. Og så skal jeg sove her i nat, og så skal jeg hjem til mor på fredag, og så skal jeg ned igen på søndag, og så skal jeg være der i 2 uger. Så det er en afslutning, så hvis du godt kunne lide at se med i den her flyttevlog-serie her, så må du gerne like den og abonnere min kanal og skrive kommentar. Så skriv, om I vil have, om I vil se mit værelse have en roomtour, eller om I vil have en video, hvor jeg snakker om, hvordan det er at flytte hjemmefra og sådan noget. Men så må I i hvert fald gerne skrive det ned i kommentarfeltet. Så men vi ses på et eller andet tidspunkt. Hej hej!